Der, det hedder bare et akademisk kvarter. Ja, men jeg har ikke brug, jeg har brug for et akademisk 30 sekunder. Så ja, godt, jeg er der. Okay. Jeg vil gå væk. Jeg kan koncentrere mig, hvis du skal stå der. Godt, er vi klar? Jeg hedder Ane Høsberg, og jeg er stand-up-komiker. Og bruger selvfølgelig ord og taler rigtig meget hele tiden, især på scenen. Og synes, at det er helt fantastisk vigtigt med de her ord og få dem brugt. Ord kan noget helt magisk, der opstår. Noget magisk, når man bruger ord som formidling frem for tekst og videre af den. Det der sker lige nu her, kan tage en vanvittig forskellige steder hen. Er musikken ikke meget høj lige nu? Nu går jeg panik. Stand up. Skal du så være spejlvendt på dig? Lad færd med at tage mig på en bunden. Så fucking kom ind og se en masse stand-up hele tiden. Det er ord og scener, the real deal.